Velkommen til Ramsing og Skødgårds skoler. Vi skriver nu 2012. Det er længe siden, vi har været her sidst, men for at være ærlig, vi har ikke rigtig haft lysten. Vi har faktisk ikke givet. Nej, vi har ikke givet. Julen har været lidt for fed og lidt for lang. Mørk tid, så vi har egentlig bare buret os ind og tænkt, nej, vi gider sgu egentlig ikke. Og så har vi brugt meget tid på hinanden. Ja, og det gør vi også nu. I stedet for så har vi hyret 2 nye reportere. Det er faktisk Heine, der har hyret. Ja, det er Mette og Frej, nogle af mine venner, ja, som har indvilliget i at assistere os, fordi de synes godt nok, at det var lang tid siden, de havde set noget fra os, så vi har sendt dem en smut til Østrig, hvor de skulle stå på ski. Blandt andet. Ja. Og det er kommet en lille video ud af, og den kan I få lov at se lige her. Værsgo. Velkommen til Ramsing og Skødgårds skoler i endnu en udgave. Jesper og Heine, de er blevet derhjemme for at ligge i ske, så i stedet for så har de sendt mig, jeg hedder Mette, og Frej, han er lige bag ved kameraet lige nu, og vi skal lære at stå på ski, og så skal vi se lidt nærmere på den østrigske kultur. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna. Jakob, nu er vi kommet op på toppen af bjerget og er klar til at stå på ski. Hvad er det første, man skal huske? Det første, man skal huske, er at sætte ski med. Den kører den vej. Så skal man lægge den ned. Og så skal man lige træde dem. Og det gør man sådan her. Du kunne det ikke. Nej. En af de allervigtigste ting at stå på ski, det er at se skide godt ud. Især når man er i tysktalende land, så er det meget vigtigt, at man som dansker repræsenterer vores stolte nation. Derfor skal man have en fed hat. Den her er arvet fra den navnkundige Hansi Hinterseer, som er en østrig skiløber. Han står på ski sådan her. Det vi ser her, det er Ramsings familie. Han er jo kendt som Rambukken. Vi kender ham jo bedst som The Governator, en uforlignelig skuespiller og mand med et mere gebrokken engelsk end Willy Søvndal. Men Anders Schwarzenegger, han er faktisk også en af Østrigs allerstørste skistjerner. Han virker måske ikke umiddelbart super aerodynamisk, men han er alligevel en sand kanonkugle, når han triller ned af pisterne, eller som et lyn drøner ned af pisterne, må man nærmere sige. Hemmeligheden er, jeg prøver lige nu, jeg er jo ikke i samme klasse som ham, men hemmeligheden er en rigtig god bredstående, rigtig god vægt på skuldrene, hvis man har trænet lidt inden, eller spist noget kød, så er den skide god. Så ellers er foroverbøjet afsted. Når man bliver rigtig øvet, så kan man også råbe one-liners med en tyk, fed østrigsk accent. Vi prøver lige. Yes. Who is your daddy? Let me talk to your mother. You son of a bitch. Ja, jamen velkommen til Mette og Frej skiskole. Hvad har vi? Hvad har vi der? Det er onsdag. Onsdag er det i dag. Vi har nu været i gang en halv uge. Det betyder, at vi er sindssygt dygtige, og i dag skal vi vise jer nogle rigtig, rigtig lækre sving, tricks og udstyr. Jump up and down and move it all around. Shake your hand to the sound, put your hands on the ground. Take 1 step left and 1 step right. 1 to the front and 1 to the side. Clap your hands once and clap your hands twice. And if it looks like this, then you're doing it. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. Hej, nu har vi stået på ski på tid, og det er jo ikke det eneste, der skal, når man er her i Østrig. Vi skal også lige ind og kigge på lytterne.
Skåler vi bare. Jo. Skål. Prost! Det var godt. Jægersæk, for dem der ikke ved det, det er Østrigs nationaldrik. Den opfinder Arnold Schwarzenegger. Og den består af rent Struer. Jamen jeg er ret sikker på, at vandkold det er noget, der ligner 90-10 i Struer med servør. Men tis meget mindre. Det er så grimt at trække i gule spor efter sådan der løg. Især når du får så flotte svingsværker, og smager det på et skide, ikke også?